Ej, skal vi have sådan nogle streger på? Det er godt. Hvad for en farve er din yndlingsfarve? Alle. Regnbue. Der er nød i den her. Det er kirsebær. Man kan ikke være nød i en kage. Der er en sten i. Nød. Katy Perry er herinde. Ikke Katy Power. Hvor fejl. Vi spiller med Katy Perry alle sammen. H. Okay. Kidney. Hvor er det hen? Nej, du skal forkert. Disney. Jeg kan ikke se, hvad der er D og S. Kom nu. Hvad fanden det? Okay, jeg vil lige sige, at hans tastatur, det er jo slidt af det, han er det. Det er sgu lige meget, du kan vel godt huske, hvor det er. Du ikke bare lige sådan på det her store... Nej, du skrev det alt for langsomt. Disney. Disney. Ej, giv den lige tommelfingeren ned, Hans. Nej, ned. Man må ikke skrive ordet. Fandme dårligt stil, der. Idiot. Hvem fik point? Jeg skal i en spil, hvor vi også når at tegne noget. Du helst for ikke at tegne. Men jo! Så... Underbukser. Underpants. Underwear. Yes! Hvad skal vi? Så, Gandalf. Vil du tegne Gandalf? Vil du gerne det? Jeg vil ikke nå. Så. Spiller. Så, skal du lige sidde? Skal du sidde, eller hvad? Jeg kan ikke. Hvem er det der? Det er Frode, eller Frodo. Hvorfor skriver de ikke noget? Fordi de er fucking dumme. Er han ikke blå, eller noget? Jo. Nej, det var en gammel blå. Hvorfor er de så dumme? Jeg kan ikke regne ud, det her det er Gandalf. Der er en, der disliket tegningen. Hvad fanden skal de have? Skal de have med en våd avis, eller hvad? Er de fuldstændig retardoret? Det er også fint. Hvad? Private room. Er det? Ja. Hvordan? Kom så ind. Dik. Det er altså ikke nogen særlig flot navn. Det er altså ikke et godt navn, det er det ikke. Jeg ved det. Tror jeg. Ja, tak. Yeah! Det var en flot brandstation. 3 bogstaver. Det er en gild, sol, lys, sky, ost. Lys, sgu da! Og så har vi kæft, man nogle næste gode steder. Kom nu det også. De må jo ikke se, hvad det er, vi... Så I må ikke kigge. Jeg kan ikke se dit hoved. Jeg kan ikke se noget. Hey, what's up? Ej, jeg kan ikke ramme noget som helst deroppe i. Det er ikke en guldtis, mand. Et ærn. Hvordan er det så? Okay, ja. Den banan. Det er meget flot. Den er fin. Okay. Hej, sovtrøjen. Hey, sovtrøjen. Det er altså frække drenge, vi sidder og spiller med her. Ah, det er ikke helvede. Det er en lille fod, det der. Jeg er nok god til at tegne. Det er dig, der tegner nu, så hvad? Nej! Store coronas. Tårkrumne. Du kan bare tegne et billede også. Nå, nu er det dig til at tegne. Kan du blotte den der? Hvad er det? Er det blot? Nu er det faktisk rigtig flot. Pande med ost. Nej, vi er langt bagefter. Ikke frække til. Nu er det nisse. Nisser. 2 A'er. Ja, det er en fin tegning. Nej, hvorfor er vi så fucking ringe? Bad. Nej, jeg skulle ikke... Gandalf. Så vil jeg sige min Gandalf er bedre. Er det ikke fedt, det vi laver? Nej. What? Hey! Jeg troede, det var Pippi Langstrømpe. Okay. Nej! Hvordan vil du det? Kan du ikke det? Nej, det kan jeg ikke. Du bare tegne... Hvordan? Nej! Du skal godt se, hvad det er, kan du ikke det? Det er Danmark.
Det må du ikke sige. Det er Italien. Man skal tro, du er korttegner. Er det Mallorca? Det der, det er Afrika. Du må ikke sige Nå, det. nej, slut. Helvede, hvad laver du? Nej, så skrider de, eller? Yay! Ja, det fik vi 25 minutter. Vi er jo pisse langt bagefter. Det skal ikke altså. Du mener, at have sat den her tegn, det må... Nej! Er det Pinocchio? Rambo. Det er en, der siger noget. Socky. Socky $5. Jeg ved ikke, hvad det er. Singapore. Skråstreg. Vej. Højhus. Høj. Vi kan lige huske, der er... det er perfekt. Luft. Et eller andet. Luft. Hvad? Lufthavn. Nej! Pisse, det var en lufthavn. For helvede. Nu skal jeg tegne. Hvad gik? Du kan altså ikke se det i hovedet. Nej, det er altså ikke overhovedet ikke i orden, det her. Mikrobølgeovn. Blop. Ej, store coronas. Det kunne du godt lige have gættet, det der. Ja, det er et ansigt, eller hvad? Nej. Nej. Stop. Jeg gider ikke det der. Boxing. Ja! Var vi gode? Hvad siger I til det? Kunne vi noget? Ved I? Ja. Nej, fordi de stoppede spillet, fordi I var frække. Okay. Den and. På 8 bogstaver. En rummand. Alien. Astronaut. Det er en alien. Marsman. Du skulle ikke have sagt det, det er jo engelsk. Mars. Man. Er der en, der har gættet det? Invasion, ja. Okay. Selvfølgelig var vi dumme. Ja, det var dårligt. Come on, pancake, choose a good one. Jeg tog den der. Cake. Get out of here! Don't be a sky, motherfucker! Dumme pancake. Get out of my room! Ej, så overtrykkende. Ej. Alle de frække drenge, de skred det igen. Fordi vi stoppede det. De skulle lige til at tegne noget rigtig frækt. Og så stoppede vi det. Så! Bathtub. Det er også nogle svære nogen. Johnny Bravo. Nå, du skal tegne det. Hvad? Ja, du skal tegne det. Det kan du godt. Jønsson er god til at tegne. Hotdog. Det ligner bare lige en hotdog. Ej, nu kommer den træ for langt ned, jo. Vi skal have løvefødder. Let's get down. Du bliver nødt til at tegne en vandhane på. Din mus er driller mig. Alle gættede det. What? Den er allerede gættet. Det er snyder humbug. Det er sådan en papirsklipper. Hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad hedder sådan en på engelsk? engelsk? Hvad hedder sådan en, Tortun? På engelsk. Paper, klip. Hedder det Klippy. Klippy. Stan. Okay. Fisk. Jo. Jeg tror vist, vi skal snart på engelsk kursus igen. Yes, we can get 12 in English. Jeg tænker, når han tager en del ansigt, så har han lavet formen af ansigtet. Det er jo fordi, vi kan bruge. Superman. Hvad er det? Hvad er det? Wine. Drink. Nej. Drunk. Yeah! Yeah, brother! Men du sagde, at du var professionel tegner, men det var bare siden man starter med det der. Det er sådan, du tegner et ansigt. Du laver den der ring, og så er det hernede, det var her. Men du kan jo fandme ikke se, hvad det er. Nej, jeg troede... Det er kun fordi, han skrev wine. Jeg troede lige, det skulle til, at vi var rigtig godt det der. Så jeg skuffede vedkommende meget. Jennis. Du kunne ikke gætte det. Jennis, you stupid. Ej, det må jeg ikke sige. Du er en over FK, tror jeg. Igen, du er den højere også to. Ja. Og nu sidder jeg på en lille stol. Jeg skal have en pude. Det kan ikke passe, at folk de skal sidde. Så jeg er den lille. Jeg har det der lidt kompleks med at være den lille. Hvad står der? Yield? Yield sign. Hvad er det? Sign. Er det sådan der? Nej, ikke shine. S-I-G-N. Hvad var det? Sign skulle det. Ja, S-I-G-N. Ja! Yield sign, hvad er det? Sign, det er i stedet for stop. Det betyder kør hurtigere. Right, yield! Motherfucker. Ja! Go! Så, 4 bogstaver.
Det er nemt. Duck, lock, mock, iPad, maze. Nej! Ja! Jeg troede lige, jeg ramte forkert. Hvad? Var jeg god, eller hvad? Ja, det var sådan. Jeg havde ikke gættet det. Var jeg god, Sovtryn? 10 ud af 10. Tak. Neighborhood. Neighborhood. De har godt nok mange point. Nej, det er sidste runde. Det er faktisk sidste tegning, det der. Nå. Cry, baby. Cry. Nå, det er ikke cry. Hvad er det så? Dead. Det havde jeg godt regnet med. Med krydser i øjnene. Ja, så er man altså finetto. Nej. Nå, det var ikke en tissemand. Tombstone. Eller hvad? Nej. Fidget spinner. Hvordan fanden er det en fidget spinner? Det var i hvert fald ikke rigtigt. It was in the corner. Helt til sidst. Det var faktisk ret sjovt. Field. Seasick. Lidt abstrakt. Nej. Hands. Finger. Winky. Er det ikke det, den hedder? Nej, hvad hedder det? Kinky. Winky. Hvad gør jeg forkert? Så var du en hjælp. Kinky. Pinky. Nå, jeg skulle da. Pinky. Yay. Cook. Ej, undskyld. Ej, det blev du altså noget design så. Ja, så tryk. Nej, men er det overhovedet rigtigt? Det er jo en chef. Jamen, han koger, eller? Eller hvad? Jo, ja, det er chef. Ja, det var egentlig det er chef. Det er jo sådan set maden, du skal fokusere på. Men han er meget sjov at tegne den mad. Nu kommer det. Så er der en, der hedder der ikke fucking kan ud af gæt. Det passer godt til, at den er jo nu. Du får skilt ud for den. Får jeg skilt ud? De er pisse meget gættet alle sammen. Jeg ved ikke lige, hvordan det er. Det er jo sådan, jeg laver mad, det her. Så jeg ved kun, der var en rundt tilbage. Hvad er det? Det er dig, der faktisk stod ret god lige før. En K-dose. Cookie dose. X? Det er noget med X. Er der et land? Er det Bruxelles X? Et flag, eller? Jeg føler mig lidt dum igen. Roblox vil det skride. What? Var det Roblox? Så, det er den gode til at tegne. Hvis ikke gør det igen, han snyder. Det er jo den måde... Det er bare vedkommende snyder bare sådan noget. Prøv at se, jeg gør sådan noget der, fordi så er jeg bare god. Jeg er bare overhovedet ikke god i virkeligheden. Jo, han tegner op fra. Kan du se det? Det er ret flot. Det er hår. Fedt. Det er flot hår, eller muligt. Jeg synes, jeg godt kan tegne det der. Jeg ved ikke, hvad det er lige. Nå. OV til sidst. 4 bogstaver. S-H-O-V. Glow. Den er svær. Fox cat. Black fox. Tails. Er det ikke sådan der? What? Den havde nået gættet, den der. Det var sej. Du gætter den bare. Tak. Mega hurtigt. Det er fordi, den havde dobbelt hale, eller hvad? Jeps. Man kan jo sin Sonic. En, der er en guy. I'm guy too. Dengang jeg var lille, der havde jeg faktisk en Sega og spillede Sonic. Så derfor ved du det. Jeg var helt tosset med Sonic. Du har ikke set filmen, vel? Nej, det har jeg ikke. Faktisk. Er I gode? Det er okay. Okay. Ja. Eller er de bare dårlige? Nej, det er fint. Det er det der... Dit tastatur, det er jo helt slidt. Det er slidt. Jamen, du ved da godt, hvad det er for en bogstav, eller hvad? Det er som... Okay, på hans tastatur. P-O-R-N. Helt slidt. Nej. Så det er dobbelt. Okay, hvor kunne det være sjovt, hvis de var. Ja. Kom nu, du skal arbejde her. Nej, undskyld. Men det er jo... Det er fordi, han er længst til det. Han vil jo ikke skrive. Hvad fanden er det? Hvad hedder sådan en flamingo? Ja, hey. Hvad har det med de andre fugle der at gøre? At de ikke er flamingoer. Am I right? Round 2. Needy. Jeg vil ikke på en tredje plads nu. Jeg har fornemmelse af det der en, der er cool. Det
Nej, Jeg tog det fejl. var ikke AFK. Det gør jeg ellers aldrig. Det er en, der skulle tænke mig over. Aubergine. Lok. Ja. Hvad var god i spillet? Limonade. Det gjorde vi på en anden. Det er okay, limonade. Du sidder da godt over. Det er lidt dårligt. Er det vores vin? Nej, Er det ikke jer, der låner? jeg tror ikke, vi har virkelig mange af de der stole. Nå, det gør vi har lånt jer. Det var underligt, hvis vi skulle låne dem herfra. Jeg kan ikke huske, der er nogen, der har lånt vores klapstol. Interessant snak, ikke hva'? Ja. Det er ikke helt op at køre derude. Klapstol, det snakker. Hvor kæft, det er spændende med de klapstole leder. Der er en, der kunne tegne 9 streger. Helt vildt meget. Vil du sige noget? Havde du noget at Nej. berette? Væk igen. Det er en, hvad hedder sådan en? Musling. En musling, hvad hedder det? Shell. Close, hvad skrev jeg forkert? Du skal jo shit. Seashell. Ja. Ja! Øj, vi nåede den lige før den der. Fordi jeg ikke fucking kan skrive sige. Men vedkommende tegner til gengæld. Ja, det er faktisk rigtig flot. Han har en han har en kan du se den der streg, den er lidt tynd, og så bliver den tykkere, og det er fordi den er trykfølsom så. Smukt tegnet. Yeah, og vi fik flest point. Hvad er det? Tog. Rail. Rollercoaster. Park. Så der er mange, der har skrevet den. Der er mange, der har skrevet. Ja. Det synes jeg ikke er okay. Hvorfor er det gået? Fordi vi lærte så meget. Vil du tegne? Hvordan sidder en international doktor egentlig? Det skal bare... Skal det ikke have sådan en hjertelytterbog? Det er briller på altid. Ja. I'm a doctor, I wear glasses. Jeg skriver grandpa. How are you today, man? Du skal aldrig gøre det så detaljeret. Fordi jeg ved ikke, hvor jeg skal komme fra. Tag en lille ørenål. Tag en ørenål, der går ind. Ja. Du bliver altid nødt til at fokusere lidt på det der at høre noget. Jeg kan ikke huske, hvordan doktoren ser ud. Han var sådan, fuck you, stupid patient. You are not well today. Hvorfor gik de ned af stolen også? Jeg kan ikke helt forstå, hvorfor de gættede den egentlig. Nej. De blev bare ved med at skrive ind, til det kommer rigtigt. Kamel. Der er en, der gættede det. Det er ikke nogen kamel, eller hvad? Det hvorfor er den så controller? Ja. Jeg kan ikke ramme. Hvordan kunne de gætte det? Det kan være, de spiller mig. PlayStation. Det er kun 10 point for første plads. Ja, jelly. Nej, Nutella. De har da ikke rød låg. Det har de en The States. Hold det. America. Hov. Ikke flere bogstaver. Nu kommer vi nok på førstepladsen faktisk. Sådan, mand. Ja. Nå, 3 ord, det er nemt. Nej, så er det for nemt. Så kommer den anden først. Hvad er det? Card S. Hvad hedder det? Space? Nej, nu gættede den anden dag. Nej, hvad hedder det? S, nu er vi jo fucking langt bagefter igen. Ej. Det er altså ikke okay. Hvem var den, der var god til at tegne? Det ved jeg ikke. Få ord. Det er en, der bruger tegnepind nu. Så den er tynd dernede. Jo. Pizza, der var tegnet. Nej! Hvad hedder den der hopper kænguru-stylte? Hvad fanden er det nu, de hedder? Så skal vi google. Hvad hedder den på dansk? Kænguru-stylte. Hvad fanden er det nu, de hedder? De hedder Go for 10 sekunder. Jamen, jeg ved ikke engang, hvad du skriver på dansk. Pogo-stick. Ej, det havde jeg aldrig gættet. Det er det der ulempen med, det ikke er English language. Ej, nu kan jeg godt skrive sige. Superman. Vil du tegne Superman? Hvad? Ej, du er god til at tegne. Muscle Man. Ej, jeg synes, det går altså lidt langsomt. Kom nu. Okay. Ja. Du skal tegne trekanten på ham. Nej! Ej, du skal tegne trekanten. Du skal ikke få til grine. Ej, du bliver altså nødt til at tegne det der på brystet der. Hvorfor tegner du det? Det er ikke fucking styrt armen lige nu. Okay. Hvorfor tegner du ikke den der?
Ej, du blev... Det sagde du skulle. Var der en, der gættede det, simpelthen? Ja, der var 2. Eller 1. Ej, det var dårligt. Når vi kom på en anden plads. Tak. Ej, det var virkelig smukt. Hvorfor tegnede du ikke den der i midten? Det er for nemt. Så må ikke skrive 1. Ej, det var dumt. Ja. Det var flot. Jeg blev helt ked af det. Ja, det gør jeg så. Ej, hvor varmt herinde. Ja. Kan du ikke lige få lavet det vindue der? Ja, det er fint. Ja, det er flot. Cat. Pig. Rat. Dad. Pat. Mat. Lad. Cow. Cow go. Cow goes moo. Nej, det slutter på O. Moo. Ej. Sov du ned igen. Det kunne du godt regne ud. Jeg vil gerne sende en klage ind til dem, der har lavet det her spil. Det var ikke et godt ord. Uno. Så er det forkert at spille, den går. Minder han tæller. Uno, det var spansk. Jeg har lige været i spanjol. Bill. En pirat. Arrow. Det var faktisk alt andet end personer der. Ja. I love hot moms. Godt navn. Pine metal. Nej, hvad er det så? Money. Var det ikke money? Nej. Penny. Penny, ja. Det var ikke godt. Det burde vi have vidst. Pony havde ingen skrevet. Pony. Pony. Barbara's drawing. Så er det dig bagefter. En phone. Selv. Phone. Smartphone. Ja! Fordi at jeg er måske ikke nogen phone, men jeg er en smart technology. Ikke rigtigt. Jeg må bare sidde og grine af den. Call phone. What is this bro? This bro. Smartphone. Og så siger de, nej, de skrev bare. Brick, lion, one blank. Brick vil du tegne. Kan de godt? Lion. What? Brick? Ja, de tegner en masse. Hvad tegner du den på? Det husker jeg ikke på i. Du får den. Yeah, jeg er sådan rigtig. Den må jeg lige knipse af. Vi kom på førstepladsen simpelthen. Hold det op. Sådan, den må jeg give dig. Black Fox. Jeg falder ned af stolen. Jeg er begejstret. Jeg tager en blå bolsje så. Vil du også have en? Ja. Kompas? Ja. Er det på den danske måde? Nej, det er med C. Nå. Jeg kan ikke læse, hvad der står. Lige giv os en hånd. Jeg har fattet det en hvad hedder det? Safari. Flute man. Tax player. En addict. Snake charmer. Yes. Det var indført. Vi har mere æblejuice, eller? Jeg kan godt drikke en æblejuice med. Be right back. Du har styr lige det hele. Du er også så god til det. Piver det hele vildt. Jeg er træls med lyden. Må jeg godt stjæle hans stol? Jeg skal være med. Hvad der piver det hele vildt? Gør det? Punch. Okay. Det var ikke så godt af mig. Har du det den? Medusa. Den må jeg tage. Nej, jeg vil ikke tage med rød. My beautiful lady. What snakes in my hair? Den er bange, den siger. Hvad siger den her? Den er den. Nej, jeg vil have mere tid. Ej, nu er vi på tredje plads. Ukraine. Make love, not war. Make love in the war. And peace and love and harmony. Ja, skål på det. Skål i æblejuice. Down. Jamen, en serifstjerne. Fox. Whip. Det var sej. Det var sej, mand. Ja. Dogfood. Achoo. Bless you. Allergi. Hvad er allergi? Allergic. Så tryk hjælp. Vi kan ikke stave. Allergi. Nej, fordi en ting gætter det, fordi... Jeg tænkte, okay. Hold Jeg kan ikke engang skrive til det. Var det ikke det, jeg skrev? Ej. Keypad. Er det et tastatur? Keypad. Eller er det dem her? Ej, det bliver oversat fra svensk. Keypad. Er det ikke det der? Nej, det er tastatur. Nej. Hvor vi er de evige toer? Kommer hele tiden på anden plads. Typisk dansk.
Det er nemmere. Skål på det. Jo. Får du noget væske? Får du ikke det her der? Selvfølgelig. Hvad får du indbords? Bonn? Goddammit. Nej, det kom præcis. Baileys. Hvad pokker? Hvor længe siden for en Bailey? Hvor sidder du og drikker Baileys henne? Jeg vil også gerne have en Bailey. Nej, en Bailey. Nej. Nej, en Bailey. Vi har jo alle mulige. Vi har ingenting. Vi har overset. Det er ikke Baileys. Er det en narcissistisk tegning, det der? Tør man godt skrive af til det? American. Hvad er det nu, det hedder? Okay. Okay. Yes, du er simpelthen... Det var godt. Det var du. Pyramide. Danger. Hvad er udråbstegn på engelsk? Udråbstegn skilt. Ej, så turneret. Hvorfor vi egentlig ikke kan gætte det? Password. Nej, det må sætte. Ej, Det var rigtigt. du skal skrive. Altså, nej, du klarer det så godt. Nå. Ej, det var pinligt. Kigger du væk? Hvor sidder du og drikker Baileys hen? Sidder du lige på en lille bar og tjekker streamen ud? Jeg kan slet ikke gætte det her. Hvad? Salg sgu da din... Kig væk. USB. Porsche. Jeg tager en USB. Du gør noget umage. Nej, det var meningen, jeg ville gerne... Ej, hvor er det slet af. Ej, hvor er det irriterende. Ej, hvor er jeg bøvset. Undskyld. Du lavede den ikke? Jeg er fuldstændig... Er du god til? Ja, jeg gættede den. Nu gør den igen. Gede. En hest. Tails. Ligesom før. Det er jo lidt snyd, at der kommer de samme ord. Dengang jeg var coronatester, og vi ikke havde noget at lave, så sad jeg med en af mine kollegaer, så sad vi og spillede der og bare hyggede. Hun var god til at stave, og jeg var god til at se, hvad det var. Så hun sad og skrev. Vi vandt faktisk ret tit. Okay. Hånd. Hand. Finger. Nail. Skål. Skål. Det er så sygt med sådan en Baileys guy. Him. Boy. Yay. Skål. Jeg vil også gerne snart have en Bailey. Hvorfor kigger du sådan der på? Det kunne jeg godt tænke mig. Kan I se ham? Det er altså helt vildt Du godt. ligner sådan en lille boy. Ja. Nå, jeg kan også godt drikke en Bailey. Tak, boy. Godt. Det var godt. Og vi kom først. What if God was one of us? Jeg skal til at synge noget mere. Sur ham der. En sur ude. Ej, og han er skæg. Hey, undskyld mig. Hvem siger, at Gud er en mand? Am I white? True, sister. Har du ikke nogen holdning til det her? Eller? Jo. Jeg synes, Jamen, jeg synes, nej. Yell it out, brother. Gud er en dame. Gud er en dame. Mindre han er en mand. Eller mand. Eller begge dele. Fuck. Hvorfor er de så hurtigt? Kan det være det? Nej, hold op. Hvad? Jeg er fuldstændig... Hvad fanden er det? Den havde du selv haft. Så var den anden altså bedre. Det lignede ikke en smartphone. De spiller sammen, dem der. De snyer. Ja. De snyer. Så lige at tegne en skærm. Ej, det var fandme ikke godt. Han skriver. Så skal I have den her. Playing the touch. Skal vi noget fræk nu, eller hvad? Hvorfor ved folk, hvad... Grass? Nej, de tastatur gik ud. Så du det? Nej. Jeg kan ikke skrive. Skriv! Jeg kan ikke skrive. Ej, Martin! Hvad sker der? Der sidder for mange ting i. Det er altså ikke godt, når man spiller tegn og gætter, og man ikke kan skrive. Cheese. Du skal tegne. Jeg tegner cheese, og jeg er ikke sådan en fool, der bruger gul. I'm a cheese artist. Ew, this cheese is nasty. Hvorfor har du ødelagt min tastatur? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det er altså ikke godt. Er det kameraet, der... Så er der bare sådan et grimt billede af mig, der sidder... Undskyld. Okay, skal jeg lige gøre det? Der kan det der billede af mig! Jeg kan lige. Sådan. Fanden, det var pinligt. Tastaturet er gået stykker. Du skal have et nyt så jo. Det er lightning! Ej. Sorry, we can't guess. Så skal jeg det der tastatur for, at man skal bruge musen. Hej Google, skriv lightning. Jeg vil godt have, at der er mindre end det der. Ja, det er godt nok stort. Ja. Går du ikke din mus ind i det?
Nej.